Og så kan jeg sige velkommen til dig, Dorte Wimmer. Du har arbejdet med trends og forbrugeradfærd i detaljhandlen i mange år. Hvorfor tror du, at fænomenet med døgnåbne dagligvarerbutikker, det nu er noget til Norge? Jamen, jeg tror jo helt klart, at det, som de ønsker, det er jo helt klart at sende et signal om, at man er der, når kunderne har lyst til at handle. Og så derfor, hvorfor ikke også i Aalborg? Det er jo en stor nok by, og der er trafik nok til, at man ligesom får et fornuftigt kundegrundlag, også om natten. Jeg tror du, at det her det er noget der kan blive ved med at gå, at når når nyhedens interesse den ligesom, øh, fortager sig, er der så et fortsat solid kundegrundlag til det her i Norge Jamen det tror jeg, hvis den ligger strategisk rigtigt. Nu er der selvfølgelig mange inde i centrum af Aalborg, der går i byen og måske er på vej hjem fra byen, som lige handler. Det kan også, man kan også forestille sig, at det lå ved siden af virksomheder, som havde træholdsskift eller noget andet, hvor kundegrundlaget er der. For det er jo klart, der skal jo nogle mennesker igennem butikken, ellers er det jo ikke nogen god forretning at holde åben om natten, for det koster jo nogle lønkroner. Ja, Dorte Vimmer. Det Butikschefen her i Netto, han mener jo altså, at den her trend, den vil brede sig til flere butikker i Norge. Tror du også det? Ja, det tror jeg. Jeg tror, man vil se nogle stykker flere, men det afhænger jo lidt af beliggenheden, som er det allervigtigste, fordi der skal nogle kunder igennem. Eller så skal man gøre det, fordi man gerne vil være fyldt op om natten, og det vil gøre butikken salgsklar til at være klar til at tage imod de første kunder om morgenen, så den står helt, helt skarpt. Men Coop og Kiwi og de andre kæder, de siger jo, at de sådan set ikke har planer om at gøre det her, som, som Netto, altså dansk supermarked, som ejer Netto, de nu har gjort. Tror du, at de andre kæder, de følger trop, og kan de overhovedet holde til at lade være? Jeg tror helt sikkert, at de sidder og lurer nu på, hvad Netto gør, og så føler de meget, meget skarpt med, hvad det er for nogle tiltag, de har. Og de er nok også lidt ude at kigge om natten og se, hvor mange kunder der er reelt der er faktisk i butikkerne. Men dansk supermarked, som jo står bag Netto, de plejer at være rigtig gode til at tjene penge, og de er gode købmænd. Så det er helt sikkert, når de går ind i det her, så har de lavet deres hjemmearbejde rigtig godt og undersøgt markedet for det. Men de andre de er ude og snuse rundt om natten for at se, hvordan det går. Hvor langt ude i provinsen tror du, at det her det kan nå? Jamen jeg tror, det afhænger rigtig meget af, hvor folk er henne, fordi man kan godt forestille sig ude i provinsen, hvis der er en stor arbejdsplads med skifteholdsarbejde, så har man jo et kundeflow igennem hele dagen og natten, og der kan det sagtens lade sig gøre. Men det er klart, det skal jo være et sted, hvor folk naturligt kommer. Det er jo ikke noget, det er en lille provinsby, hvor alle sover om natten, fordi så er der jo ikke nogen kunder i butikken. Helt kort her til sidst, Dorte Wimmer, tror du, at det her det er begyndelsen til enden for kiosker og tankstationer? Jeg tror, det er en måde, man går ind og tager markedet på og udvælger dagligvaremarkedet, som ellers er rimelig stabilt og ikke har haft nogen vækst. Så man går ind og tager lidt for nogle andre sektorer jo. Så det er klart, at de skal også forny sig og komme med nye ting og tiltag i forhold til at tiltrække forbrugerne nu.